Parforholdet er en svær størrelse. Og det, jeg gerne vil snakke om i dag, det er lige bestemt den svære størrelse. Og måske især deltid erkendelsen af, at det er en svær størrelse. At den er udfordret, men at vi også kan gøre noget ved den. Så det, der jeg vil komme ind på i dag, det er parforholdets udfordringer. Men også et aspekt om, hvad er kærlighedsforholdet? Og også prøve at se på, hvad er det, der hæmmer den? Og hvad er det, der fremmer den? Hvad er det, der kan få det til at lykkes? Det, der er en central pointe i det her oplæg, det er, at vi bliver nødt til at investere mindst lige så meget i vores parforhold, som vi gør i vores arbejde eller vores karriere. Det kan være en svag at sluge, men det er rent faktisk noget af det, som jeg vil forsøge at argumentere for, er en vigtig pointe her. Der har været diskuteret meget om, er det nu rigtigt, at parforhold er i krise? Er det rent faktisk noget om det? Der har været teoretikere, der har været inde på, at parforholdet er truet sin eksistens. Og der er i hvert fald noget, der tyder på, at der er en pointe i det. Fordi rent faktisk er det sådan, at 40% af alle ægteskaber, de går i opløsning. De bryder. I 1965 var det kun 20%. Man kunne selvfølgelig også vende den rundt og sige, jamen der er faktisk 60%, der bliver sammen, så der må være nogen, der gør et eller andet, som er rigtigt. Men lad os lige prøve at se på de 40% og den udvikling, der er sket. For der er rent faktisk sket noget radikalt. Der er rent faktisk sket det, at ægteskabets lim har ændret sig. Man kunne også sige, at ægteskabets sammenhængskraft har ændret sig. Det skal forstås på den måde, at en gang der var det sådan, at det var en livsnødvendighed at blive sit ægteskab. Der var stærke sociale sanktioner, hvis man brød ud. Det var materielt svært at overleve. Så der var en struktur omkring det, som gjorde, at det var vældig vanskeligt at bryde ud. I vore dage, der er der noget, der har ændret sig. Fordi der er sket det i mellemtiden, at vi har haft det, som nogen kalder for moderniteten, senmoderniteten. Det vil sige, de store autoriteter er faldet fra hinanden, traditionerne er blevet udtyndet. Den materielle velstand er steget, vi har fået en anden økonomi, vi har fået en anden sundhedstilstand. Så alle de ting har været med til at styrke en tendens i retning af individualitet. Og det, der måske er en helt central ting ved det, det er, at specielt kvinderne, både juridisk og materielt, har fået, hvad kan man sige, muligheden for at vælge deres eget liv, deres identitet, sætte mål. Og det betyder, at noget af det, der er blevet en udfordring for parforhold, det er rent faktisk, at nu er der spørgsmålet om, er det gnist nok? Er det meningsfuldt for mig det her? Er det godt nok? Det vil sige, at det er kærligheden, det er emotionaliteten, der er det, der skal få det til at hænge sammen. Eller sagt med et andet ord, er der en tilpas tilfredshed. En høj nok tilfredshed. Og det begreb er måske et meget godt begreb at bruge, når vi prøver at se på, hvad forskningen har undersøgt i det her sammenhæng. Der er en række undersøgelser, som forsøger at få fat på, hvad er det så rent faktisk, der er med til at true tilfredsheden i parforholdet. Og nogle af de undersøgelser har i hvert fald peget på nogle af de her ting. Hvis der er en høj grad af forskellighed i værdier og interesser, jamen så er det rent faktisk noget af det, som kan udfordre parforhold. Forstået på den måde, at ens prioriteringer vil være forskellige. Man vil vælge forskellige ting. Man vil måske have mindre fælles aktivitet. Der kan være forskellige opfattelser og værdier omkring, hvordan forholder vi os til vores børn. Hele den del, der handler om stor forskellighed, er altså noget af det, som kan blive en udfordring. Der er sådan en myte, som går på at snakke om, at modsætninger mødes. Undersøgelsen, de siger noget andet. De siger noget om, jamen altså, der skal være et eller andet match imellem værdier og interesser. En anden ting, man finder, det er, at en negativ kommunikation, det vil sige nedgørende, udskældende, kritiserende adfærd, det er faktisk med til at påvirke parforholdstilfredsheden vældig voldsomt. Det betyder, et forhold, der er præget af den form for negativ adfærd over tid, jamen den vil stille og roligt udmarve det kærlighedsforhold. Den vil stille og roligt ødelægge den sammenhængskraft og komme til at påvirke parforholdstilfredsheden. En ting, som i undersøgelserne ser ud til, at kvinderne de reagerer, eller de rapporterer mere omkring, det er, hvis der er fravær af emotionel intimitet. Og der kan man sige, at det kommer ikke rigtig bag på os mænd, måske det har vi hørt i rigtig lang tid, at jamen, kvinder de vil gerne tale. Men vi bliver bare nødt til at tage det alvorligt som mænd, for der sker rent faktisk det, at kvinderne tager den del alvorligt som en del af det, der giver dem en utilfredshed, hvis den ikke er til stede. Så også et vigtigt element. Ulige arbejdsfordeling i hjemmet. Den kender vi også godt, og man kan sige, jamen det kunne de bare spurgt mig om, det er jo banalt. Men det er rent faktisk noget af det, som ser ud til at reducere parforholdstilfredsheden, hvis der over tid er en oplevelse af, at der er en urimelighed, en uretfærdighed i, hvordan arbejdsforholdene bliver fordelt.
Og den sidste af de sådan store, det er den med kedsomheden. At det ser faktisk også ud til, at parforholdstilfredsheden, den falder, hvis der er en oplevelse af, vi gør ikke noget interessant sammen. Det er det samme og det samme. Og noget kunne også tyde på, at den kedsomhed eller ingen nye udfordringer, ingen nye spændende aktiviteter, måske også er med til at fremme en parathed til utroskab. Så det er faktisk noget af det, vi ved noget om, er med til at udfordre parforholdstilfredsheden. Det her har jo nogle konsekvenser, fordi den utilfredshed, det er jo ikke bare en utilfredshed. Den påvirker også selve det samværsliv, der er. Når der er en følelse af at blive svigtet, når der er en følelse af at blive nedprioriteret, jamen så er det klart, så er det med til at påvirke. Det er med til at påvirke for eksempel trygheden i forhold, intimiteten i forhold. Den bliver udtyndet, den bliver udfordret. Det kan være med til at svække lyst, begær, det vil sige seksualitet, det har påvirket et dårligt sexliv. Den er med til det hele taget at svække vi-følelsen i forholdet. Den er med til at øge konflikter, og som man vil kunne reagere på med tilbagetrækning, eller man straffer den anden, så kommunikationsformen kommer nærmest til at forstærke sig selv. Og måske er det det, der betyder, at man kommer til at søge det positive, det givende, i nogle andre steder, og det kunne fx være i form af at søge efter en anden partner. Og i hvert fald end op med at stille sig selv det spørgsmål, er det her godt nok? Vil jeg bruge mit liv på det her? Er jeg bedre tjent med, også sådan i selvrealiseringstegn, at vælge det her forhold fra og vælge et andet? Og netop, fordi jeg kan, gør jeg det måske. Og der kan man så selvfølgelig stille det store spørgsmål, jamen, hvor pokker kan man så gøre det her? Kan man forhindre det? Hvad kan man arbejde med? Det er i hvert fald nogle erkendelser, som kan være rigtig vigtige at få fat på. Og det er, at vi bliver nødt til at erkende, at kærlighedsforhold, parforhold er en krævende og en besværlig og en svær affære. Det at have den erkendelse, at det ikke bare går af sig selv, men det kræver en indsats, kan faktisk være en del af løsningen. Det kan være vigtigt at arbejde seriøst og vedholdende, lige så seriøst og vedholdende, som vi gør med vores arbejde. Og man kan sige, at i vores kultur, der er det helt naturligt, at vi putter meget energi, meget engagement ind i vores arbejde. Ja, måske skal vi også erkende, at det skal vi også gøre i vores parforhold. Og så en sidste ting, som er nok så vigtig, og det er at forstå, at det at elske, det rent faktisk er et verbum. Det er noget, man gør. Det er adfærd, det er handlinger. Man har en kærlig adfærd. Og det får mig sådan lige til at springe til spørgsmålet, hvad er så parforholdskærlighed? For der skal vi lige et kort snit ud. Der er i hvert fald der kunne jeg sige rigtig meget omkring det her, jeg kunne snakke om i lang tid om, funktionen af kærlighed, sådan tilbage til evolutionspsykologien. Man kunne have mange aspekter. Lige her har jeg bare brug for nogle få elementer, som jeg synes kommer meget smukt til udtryk i Henrik Poulsens bog, Guds kærlighed og menneskenes. Og som på nogle måder sådan har en pendant tilbage til Den Lille Prins, der jo snakker om, at kærlighed det er at gøre tam. Hos Henrik Poulsen, der er der en vigtig pointe, som går på, at kærlighed ikke er nogen emotion, men det er kvaliteten af et bånd, der varer ved over tid. I psykologien snakker vi om, at det er en objektrelation. Det vil sige, at der er noget her, som er betydningsfuldt for mig, som jeg investerer i. Men det andet aspekt er også vigtigere med, at kærlighedsforhold er en relation præget af gensidige handlinger i forhold til behov og hensyn. Det, der ligger i det, det er, at jeg kærer mig om dig, og jeg har en følelse af, en oplevelse af, at du kærer dig om mig, og at der er en okay balance i den størrelse. Og der er det ikke nok med kærlige erklæringer. Det kræver rent faktisk også, at vi handler i overensstemmelse med noget af det. Og når man så vender tilbage til forskningen, jamen så kan vi prøve at se på nogle af de undersøgelser, hvad er det så, de peger på, som rent faktisk er med til at fremme det positive, eller fremme parforholdstilfredsheden. Noget af det, som i hvert fald kan se i undersøgelsen, det er positiv adfærd. Det vil sige en adfærd, som er præget af varme, hensynsfuldhed, at jeg oplever, at min partner prioriterer mig og ser mig, jeg føler mig genkendt, de dele af kommunikationen, og investerer i et givet samvær. Det vil sige, at den anden har lyst til at investere tid og samvær med mig. Det ser ud til at være noget af det, som er den allervigtigste, er noget af det, der giver en god parforhold til fristhed. Troskabserklæring, der kunne man måske tænke, jamen ville den måske spille en vigtigere rolle før i tiden. Den spiller faktisk stadigvæk en vigtig rolle. Det at vise troskabserklæringer i form af at vise kærlighed, både at erklære den udad til verden, men også indad. Og erklære et commitment. Jeg vil investere i dig. Det udtryk bruger man ikke ret tit, men man vil ved at sige, jeg er der for dig. Jeg forpligter mig på dig. Vi skal leve liv sammen. Så det at have den form for erklæringer ser rent faktisk også ud til
og have en positiv virkning. Og det ser også ud til, at den betyder relativt mere for kvinder, end den gør for mænd. Så den er på den måde skæv i forhold til kønnene. Og det er jo næsten en spejling af det, jeg talte om før, ved at tale om, hvad er det så, der svækker. Men i hvert fald det at dele ansvar for praktiske opgaver, det at der er en oplevelse af, at vi er et godt team i det her. Vi bidrager begge to. Der er en følelse af, at der er en balance i de størrelser. Det ser også ud til at give en positiv virkning. Engagere sig i hinandens anliggender. Det at jeg rent faktisk interesserer mig for min partner, interesserer mig for min partners oplevelser. Men også at jeg investerer tid i og vil være sammen med min partner i nogen af hendes eller hans anliggender. For eksempel at vælge at være sammen med den andens familie. Det er faktisk også noget af det, der ser ud til at højne parforholdstilfredsheden. Og så den sidste, åbenhed, dele sorger og glæder. Den er også højere for kvinder, og når den er nummer 5, så kunne man sige, jamen det er egentlig lidt overraskende, for man vil forestille sig, at det med åbenhed jo egentlig ville være noget af det helt vigtige, for det styrker intimiteten. Men det ser faktisk ud til, at de andre elementer, de er vigtigere, fordi det kan også nogle gange være svært at tale om det, som gør ondt, og måske kan man være bange for, at åbenheden også kan fremføre konflikter. Så den er stadigvæk vigtig, men den er ikke den allervigtigste. Så hvad har jeg sagt i dag? Hvad har mine pointer været? En central pointe er i hvert fald, jamen hvis det her skal lykkes, hvis parforhold skal lykkes, jamen så er det faktisk rigtig vigtigt at finde en god balance imellem dig, det vil sige mit hensyn til det, som er vigtigt for dig. Men bestemt også den del, der handler om mig, mit hensyn til mig selv, det der er vigtigt for mig, mine anliggender. Hvis jeg skal bevare tilfredshed, er det også vigtigt, at jeg tager hensyn til det, der er vigtigt for mig. Og det tredje element, at der er et vi. At vi bliver nødt til at bruge tid sammen, tid på noget fælles, tid på fælles oplevelse. Det er der med til at styrke fællesskabet og følelsen af at vi. Forholdet bliver svækket, når der ikke er en følelse af at vi. Det andet element, jeg har været inde på, det er, at vi må investere og insistere på gensidigheden. Det vil sige, at der er en god balance i det her. Så det ikke er et enten eller, men det er et både og. Og sidst, men ikke mindst, at vi må handle kærligt. Det vil sige, at vi husker på, at kærlighed er ikke en følelse, som handler om bare at erklære kærlighed. Talk is cheap, som Keith Richards siger på et tidspunkt. Det er vigtigt at vende tilbage til at se på kærlighed som handlinger, noget vi gør i forhold til hinanden.